Så det værste, jeg ved, det er, når jeg føler, at jeg er uvenner med Gud. Altså, når jeg er vred på spirit. Når jeg ikke forstår, hvorfor jeg ikke får det, jeg beder om. Når jeg føler mig skubbet for meget til. Eller når jeg føler mig helt klart skubbet uden for min comfort zone, når jeg føler, at jeg bliver presset på en plan, som ja, skulle til at sige, som jeg ikke har bedt om, men som jeg jo selvfølgelig godt ved, at jeg selv har bedt om. Det er bare det ubehageligste. Det er, når jeg kommer til situationer eller følelser i mit liv, som jeg selv skal stå til regnskab for. Altså, hvor jeg selv skal stå til ansvar for at forandre noget i mit perspektiv på livet. For at få en tiltrængt forandring. Altså, at det er jo fint nok, at jeg har bedt om noget og kommunikeret med spirit. Og føler det her vakuum, at der skal ske et skift. Men at når jeg så ikke får det, som jeg vil have det, at så erkende, at det er fordi, jeg ikke forstår, hvad fanden der foregår. Altså det er fordi, jeg ikke forstår, undskyld mit sprog. Altså, så er det tilsyneladende, fordi jeg ikke forstår, hvordan jeg så skal relatere til det, der sker. Og det er der, hvor jeg så kan mærke, jamen så bliver jeg nødt til at sætte mig ned og kontemplere lidt mere om over, hvad er det, Gud vil have mig til at mærke, som er virkelig kærligt. Fordi det er altid kærligt. Der er altid en kærlig løsning. Altså, der er altid perspektivet, at det er en spejling til mig. Verden spejler noget til mig. Jeg synes jo, det er jo fedt at tænke på Gud som en engleagtig personlighed, der kan stå her i rummet, som jeg kan tale med, og som jeg kan brokke mig til, og bede om noget til og fra, og det gør jeg med lukkede øjne tit, for så kan vi lige fornemme det, og kræver ikke noget, en vision på en eller anden måde i mine øjne, for at stole på det, jeg mærker sandt. Og der ved jeg, at jeg skal, når jeg kommer ind i det der afmagt, altså der er jeg nødt til at holde mig clear og i ro i mig selv og bare vide med mig selv. Det er ikke fordi Gud ikke kan lide mig. Det er ikke fordi vi er uvenner. Det er bare fordi jeg ikke fatter, hvad der er mit næste skridt. Og det er fordi, at jeg ikke altid kan se årsagssammenhængen, eller se, hvordan man kommer fra A til Z i Guds ånd. Og der bliver jeg nødt til at lade lidt tid løbe i min å. Og ligesom sanse lidt på, hvad der foregår, eller sætte mig ned og grave lidt dybere i mig selv, og så tur og mærke, hvad det er, jeg skal slippe. Tur at mærke den version af mig selv, som skal stå frem, for at jeg kan tage imod det, jeg beder om. For at jeg kan være den modtagende rolle, det feminine princip. Og der ikke er som sådan altid noget, jeg skal gøre for at få, men jeg skal være og tiltrække. Og det er jo simpelthen ja, så er der ikke så meget at gøre, så er der ligesom bare at finde på og vente. Og det synes jeg er noget af det sværeste, når man beder om hjælp, og når man samarbejder og lever i samarbejde med spirit, det er det der med at mærke det der tætte samarbejde, og så mærke, at jamen, spirit jamen, vil da gerne give sig og alt muligt, men man kan bare ligesom ikke rykke ud af sandheden. Så den eneste, der ikke fatter det, det er mig. Så jeg bliver nødt til ligesom at gøre mig mere ydmyg, og mere blid, og mere blød,
til jeg ligesom forstår, hvad det er, uden at irritere mig på spirit over, ikke at jeg bare får plantet sandheden i mit hoved. Og når jeg så siger det, og så tænker jeg, hey mand, jeg vil bare gerne bede om at have sandheden plantet i mit hoved, så skal jeg også holde mig åben til at se den og til at høre den. Og det gør jeg. Jeg vil gerne føle, at jeg modtager sandheden i en form. Ikke et spark i hovedet eller et vink med en vognstang, men i det indtryk. Altså et indtryk, så jeg føler, hvad det er, jeg skal se, så jeg bagefter kan tænke, aha, okay. Det giver mening. Nu giver det mening, og jeg kan se, at jeg ikke kunne fatte det, fordi jeg ikke havde sluppet mine overbevisninger. Og jeg skulle virkelig bare have med ekstra meget tillid, eller forstå, at det, jeg var i gang med at tage imod, var så meget større. Så det kunne ikke komme ned igennem min lille bitte trakt. Og det, jeg har bedt om at få, og som jeg prøver at tage imod, det gør mig, det får mig til at vokse. Og der er jo nok også noget modstand i det, som jeg skal arbejde med. Og give lov til, og noget blottelse og noget. Så bare for lige at sige, det er ikke altid nemt. Det er ikke altid nemt.